I mere end 2 år har beboere i skoleparken i Hillerød levet i det, de kalder et byggeprojekt, der er kørt fuldstændig af sporet. Ufærdigt arbejde og manglende genhusninger, blokering af adgangsveje og systematiske overskridelser af tidsfristerne. Det er bare noget af det, som beboerne i de 450 lejligheder stadig må finde sig i dag. Akkurat som for 1,5 år siden, hvor vi også besøgte skoleparken. 93-årige Inga Petersen bor alene i en fireværelseslejlighed i byggeriet Skoleparken. Hun vil meget gerne sætte ord på sin oplevelse af den langstrakte renovering. Jeg siger, det er noget lort. Alt sammen. Møbler, nips, planter og blomster brokket sammen i en stor pærevælling. Kan vi ikke komme ind og ordne dem? Et enkelt blik i stuen siger det meste. Det er jo et helvede for os at gå i sådan noget. Det er det jo. Inga Petersen venter på genhusning, og både hun og mange af de andre beboere i det almennyttige boligbyggeri klager over et byggeprojekt, som har varet i evigheder. Jeg synes jo ikke, de behøver at være så længe om det. Det er forfærdeligt, altså. Mange steder er brug af rollator eller barnevogn en abnorm udfordring. Der bor stadig mennesker inde i den her lejlighed, og der er blevet spærret, og de er blevet spærret inde. Det er Boligkontoret Danmark, som har ansvaret for både bygninger og renovering. I dag ønskede de ikke at give en forklaring på det langstrakte projekt og de mange problemer. Det gjorde de heller ikke tilbage i 2015, hvor vi besøgte Johannes Madsen i skoleparken. De fleste af vinduerne i lejligheden på anden sal er ude af stand til at åbne. Jeg tror, de har skubbet, når de går derop, så bevæger de sig. Det samme gælder altandøren. Ligesom vinduerne i opgangen og gadedøren i stueetagen i øjeblikket er ikke eksisterende. For et år siden fik den i dag knap 82-årige Johannes Madsen pludselig store problemer med nerverne. Ifølge lægen, på grund af de mange problemer i forbindelse med renoveringen. Og jeg har det endnu. Det er for dårligt, det kan ikke være bekendt at byde mennesker sådan noget. I dag, 1,5 år senere, bliver beboerne i skoleparken fortsat budt det samme. Der er intet, der hænger sammen. Ingenting. Der er ikke noget kommunikation mellem os og byggeherrerne eller boligselskabet eller noget som helst. Tilbage hos Inga Petersen, som er helt enig. Jamen, det er det sgu også. Det er et helvede at bo i sådan noget. Og historien her fortæller vi, fordi vi er blevet kontaktet af beboerne i skoleparken. Vi vil også meget gerne høre fra dig. Du kan skrive til os inde på vores hjemmeside tv2loje.dk.